Hvis jeg ikke havde ordrestyring i morgen, så havde jeg haft et gevaldigt problem, fordi så havde jeg ikke kunne styre min hverdag og kunne styre montørerne. Jeg hedder Martin, og jeg er direktør i MTN VVS. Til hverdag så laver vi badeværelser, renoveringer, service, hotelrenoveringer, fjernvarme, alt hvad der er i det inden for VVS. Mit behov for at bruge et digitalt system har jo været, at man har noget at styre sin hverdag efter, også selvom man ikke har ansatte. Men generelt noget, jeg kan bruge til både tilbudsdelen og serviceopgaver, kunder. Have styr på det hele, have det hele samlet et sted. Det skaber en værdi, at vi kan holde den struktur i virksomheden, der gør, at vores hverdag bliver meget nemmere. Altså, jeg har prøvet nogle forskellige systemer, og der synes jeg bare, at ordrestyring, de kan bare noget mere. Vi laver et tilbud, vi laver en direkte ordre, lægger den ud til en montør, som så kan gå ud og udføre opgaven, skrive sine timer, materialerne kommer ind på. Vi kan lave KS-dokumentationer, og så har vi bare en færdig pakke til, vi skal fakturere. Det giver noget ro på hverdagen, at man har lagt en opgave ud til folk. De kan se, hvor de skal hen. De kan se, hvis der er bestilt materialer. De kan se præcis, hvad der skal laves, fordi vi kan konvertere tilbud til en ordre. Og det gør det også bare hverdagen nemmere for dem. Jeg har sådan set haft ordrestyring næsten fra dag 1 af. For mig er det nemmere at have noget, der ligger i en kalender, uanset om jeg er alene eller om jeg er 10 mand. Fordi du kan bare styre det. Du kan ikke huske det i dit hoved, hvad du skal ud og lave hos kunderne. Jeg sætter pris på, at hvis jeg har et problem, så kan jeg ringe direkte og få fat i en kompetent medarbejder, som kan hjælpe mig til at aktivere noget i ordrestyringen. Jeg måske har et forslag til, at vi kan implementere noget andet, som ikke er der i forvejen. Så tager de det med på høring. Jamen, jeg vil anbefale ordrestyring til andre, både på grund af servicen, man får hos dem, når man ringer ind til dem, men også bare sådan, som hele platformen er sat op. Det fungerer bare.